Bent Sørensens triplekoncert blev skrevet til os, Trio con Brio Copenhagen, i 2015. Det har for os været en enestående rejse at stifte bekendtskab med det her værk. Bent Sørensen har givet værket titlen L'Isola della Città, det vil sige øen i byen. Det er lidt sådan en allegori på byens kraft og menneske i byen. Og noget af det, som jo er fascinerende ved byen, lydende og farverne, duftende, alle menneskene og det ukendte, det kommer nogle gange simpelthen og nærmest æder trioen op og overdøver trioen, imens vi spiller. Det var helt vildt. Og så til sidst, så var det som om, at hele trioen blev omklamret og forsvandt ind i det der lydhav. Det ekstreme kontraster, både i tysthed, men også i ekstrem dynamisk spændvidde. Jeg synes, det er meget aktuelt i den her moderne verden, moderne samfund, hvor der foregår så mange ting omkring en, og man har travlt, og der er støj og larm, og alt skal gå så hurtigt. Men man kan stadigvæk sådan føle sig, som om man er alene i den massive menneskemængde. Samarbejdet med en komponist er altid utrolig fascinerende. Bent har jo en meget, meget præcis forestilling om, hvordan hans musik skal lyde. Samtidig så er han en af de, som jeg synes er utrolig god til at få os til at være en del af processen. Så vi mærker, hvad han vil. Og så synes jeg, at det er så vigtigt, at der er en frihed. Det bliver en symbiose af det, komponisten vil, og det, som vi, de der fortolker musikken, vil. Og så kan der virkelig opstå noget specielt i de øjeblikke. Jeg har fornemmelse af, at i hvert fald jeg kan mærke, hvad han gerne vil fortælle. Og på den måde synes jeg, at der er sådan en stærk bånd mellem Bent Sørensen og os trio. Og jeg nyder værst eneste ton, når jeg spiller. Jeg synes, Bents musik for mig personligt har noget, man kan mærke med det samme. Det er noget sanseligt over det, og det har jeg altid synes. Og nu er det jo sådan, at for mig har det en meget særlig plads, Bent Sørensens musik. Og nu hvor vi har så indspillet det, jeg er fuldstændig forelsket i det værk. I kaoset kan der også være brug for ro og individualitet. Og der, hvor man sådan noget, kan udtrykke sig med den enkelte stemme, man har.